Vi hedder Reiber, Michelle og Mehmet. vi kommer fra Ringsted Gymnasium, og vi vil gerne holde et oplæg om et forløb, vi har haft på vores gymnasium om rettigheder. Rettigheder er en slags regler, som vi mennesker skal følge. En rettighed er for eksempel at have ret til at blive behandlet på en bestemt måde. For eksempel kan det være, at alle voksne har et ansvar for at tage hensyn til de unge og til børnene. Samtidig har de unge og børnene også deres egne rettigheder. Hvis man har en rettighed, skal man også leve efter den, logisk nok. Og nogle rettigheder giver en person ret til at have sine egne holdninger og meninger. Men må for eksempel ikke bestemme, jeg må for eksempel ikke bestemme, hvordan Mehmet skal opføre sig. Men jeg må derimod gerne have en holdning til og mening om, at det er mærkeligt på den måde, han gør det. Eller unormalt. Så altså, vi kan konkludere, at hvis man har rettigheder, så har man lov til noget. Alle mennesker i verden har rettigheder, som skal følges. Det fører os videre til menneskerettigheder. Menneskerettighederne er nogle sæt af normer, som tilpasser både den enkelte person og mennesker i verden, lige meget hvilken status de har i samfundet, og hvilken race de kommer fra, og hvilket sprog de taler. Det er disse normer, som sikrer en enkelte menneske, gruppe, race, etniske, politiske eller religiøse minoriteter mod overgreb. Det er på samme tid også de normer, som sikrer mennesket eksistensbetingelser, selvbestemmelse og identitet. Den franske nationalforsamling har i 1789 vedtaget 17 bud for menneskerettigheder. De er nævnt, eller det vil Michelle nævne lige om lidt. Denne erklæring er lavet for, at man ikke må glemme menneskets naturlige, umistelige, uforanderlige og hellige rettigheder. De 17 menneskerettigheder er: mennesker skal fødes frie og have lige rettigheder. Når man danner regering, skal dennes mål være at bevare menneskets naturlige og umistelige rettigheder. Som enkeltperson har man ikke al magt, men det har man som nation. Du har frihed til alt, så længe at det ikke skader andre, men det må derimod gerne være til gode for andre. Loven må kun straffe efter de regler, der er. Alle borgere kan være med til at skabe en lov gennem dem selv eller deres repræsentanter. Loven skal gælde for alle, om den straffer eller beskytter. Man kan ikke komme i fængsel uden at blive tiltalt for noget. Man får kun de straffe, man fortjener. Man er uskyldig, indtil det modsatte bliver bevist. Alle har ret til deres egne meninger og holdninger. Ingen må generes for at have disse meninger. Man har ytringsfrihed, men samtidig skal man også tage ansvar for sine egne handlinger. Menneske- og borgerrettigheder er skabt for alle, og den er oprettet til alles gavn for dem, der betror den. Skatten skal være lige for alle. Enhver borger skal betale skat. Samfundet har ret til at forlange et regnskab over, hvordan en embedsmands økonomi er. Et samfund, hvor menneskerettighederne ikke bliver overholdt, og hvor statsmyndighederne ikke er inddelt, kan ikke kaldes for en forfatning. Staten har ikke ret til at kræve noget, der ejes af en borger. Hvis det sker, skal staten give erstatning. Og det var så lidt om rettigheder. Hvis I har nogle spørgsmål, så bare fyr løs. Vi vil hellere gerne svare på dem.